lige sige noget i 2 sekunder. Først og fremmest så skal jeg lige sige, at det er fedt at se så mange mennesker hernede på sådan en helt almindelig dødssyg hverdagsaften. Og det er fedt, at der er så mange mennesker, der bliver komme og smage på det her helt fantastiske tjekkiske øl, som rigtig meget af det er sådan helt unikt og for første gang er ude for Tjekkiet og så videre. Det er ikke kun fantastisk og unikt øl, vi har på hanen i dag. Vi har også et meget fornemt selskab. Manden, der har brygget de her øl, står her lige ved siden af mig, og han vil gerne lige sige et par ord om tjekkisk øl og om sit bryggeri og så videre. Og så vil jeg også lige sige en ting til, at det ikke er første gang, at Martin han er her i Danmark. Han var her i 92 for at lære de der tosser inden fra Apollo-bryggeriet og brygge sort lager. Det vil jeg sikkert selv sige en hel masse meget mere om. Vi skal ikke lige give en kort, men en varm hånd til Thank you that you are able to taste our beer. My name is Martin Matuška. I am from Czech Republic. I was in your city, nice city, 1992 to brew dark lager, but today I tasted beer is a little bit different. During the time, my dream was to found my own brewery, so in 2009, with my son, we founded family brewery Matuška. We brew just craft, unfiltered, unpasteurized beer. Our batch is today 500 liters. We are going to make double size, and today we are introducing you our Pilsner, India Pale Ale named Raptor, India Black Ale, Black Rocket, and Hefeweizen, and new style of beer. We give the name for the style Navy Lager because many years ago in Czech Republic was also merchant fleet. So I brew the beer which is able to arrive alive the journey around the globe. So it's a little bit more hopped. We use only Czech hops like Agnus, Premiant and Zác. It's like, cannot say a synonym for the IPA from England and America. So we try to brew something like IPA but bottle fermented from Czech ingredients. The name is Ceylon. So I hope that you will enjoy this beer. For the brewing style we use only decoction system. Usually IPA or Hefeweizen or other styles of beer are brewed by infusion. We use a little bit complicated style. Decoction system, it lasts more time and more energy, so more expensive, but we like this is original Middle Europe style for the brewing. So anyway, I'm very happy to be back in Copenhagen, not like teacher, but back with my own beer. Yeah, I think it's too many dry words, so I say skål. Skål! Na zdraví. Vi står her uden for Mikkeller, hvor der i dag er tjekkisk ølarrangement, og vi er herude sammen med Martin og Ole fra All Beer, og grunden til, at vi har trukket dem ud, det er fordi, at de har rigtig mange gange været i Tjekkiet og er vores aftenens eksperter ude i det tjekkiske øl, og derfor så vil jeg bare spørge dem, hvad kan I sige om det øl, de har smagt i aften? Jamen, det er helt klart, det er øl af det bedste fra den bedste tjekkiske bryggerskole. Det må vi helt klart sige. Det ligger på niveau med noget, der vi ellers følger, som hedder Kinje-øl, og det er altså lidt brygger lidt udenfor. Det er den tjekkiske bryggerskole, når den er bedst, meget frisk og typisk præg af den tjekkiske humle, og typisk præg af den friskhed, som skal være ved en pilsner. Så det er høj kvalitet på alle leder. Vi spurgte jo Martin Bryggeren, fordi vi lagde mærke til, at vi synes at hans pilsner var ligesom mere humlet, end den standard tjekkiske pilsner var. Hvorefter han sagde, at det er præcis sådan, vi plejer humlen der, hvor jeg kommer fra. Alt det tynde øl, det sender vi ind til Prag. Det synes jeg var en fin kommentar ind til turisterne. Fordi den var klart mere humlet, pilsner var meget mere humlet. Den var meget mere maltet, der var sådan en perfekt malt og humleprofil, de spillede sådan helt synkront op mod hinanden. Så var den meget sådan smøragtig. Vi savner måske, hvis vi var sådan lidt at tage den kritiske brille på, så var det måske, vi savner måske lidt blomster. Vi savner måske lidt nyslåethed. Den der markmagen. Ja, til gengæld var den så super sprød, ikke? Ja, super. Og så var der jo den sorte IPA, som jeg nu har glemt, hvad hed derinde. Sort Black Rocket. Ja, som var... Vi fik en snak med Martin, ikke? Og han fortalte os, at det var jo med både med amerikansk humle, der var Amarillo humle i, der var Cascade humle i, der var Premier humle i,
så var der sarshumle i, så var der engelsk gær og tjekkisk malt. Og så har den der tjekkiske mørke Cerny-krop, den her slanke krop, som samtidig er super bitter, hvilket giver sådan en helt unik smagsoplevelse. Ellers vil jeg sige, at for mig, så skal det også sige, at der er en helt speciel ting med tjekkisk øl og så Allbeer, fordi Allbeer-bloggen blev faktisk født i Tjekkiet. Vi sad nede foran Rinje, det her bryggeri, som Martin også har været tilknyttet til, bryggeren her. C-H-Y-N-E. Ja, Rinje, ja. Man kan læse en masse om det på Allbeer, men der sad vi der en solskinsforårsdag, ude i forstaden. Det lignede kraftedet med Høje-Taastrup, det lignede City 2, der var knaldgrimt, og vores forventninger var helt i bund. Men så vi fik det her øl skænket, det var ligesom om, at jeg fik sådan en ud af kroppen oplevelse, og på vejen hjem kan jeg jo sige til Ole og Palle, vores ven Sapiren, som desværre ikke er med os mere, at det her, det bliver vi simpelthen nødt til at dokumentere, altså de her studier bliver vi nødt til at dokumentere. Så på den måde har tjekkisk øl en helt speciel betydning for vores blog. Det kan jeg sikkert nok sige om, og for mesteren her, som har taget mig med til Tjekkiet så mange gange og introduceret mig for det gode tjekkiske øl, synes jeg ligesom, jeg betaler lidt tilbage i aften ved at hive mesteren med på Mikkeler Bar. Dejligt. Hvor der simpelthen er premiere på noget øl, som vi normalt skulle langt ud på Bøgelandet i Tjekkiet for at finde. Så vi kun har hørt om det i Tjekkiet, vi har ikke noget at smage. Vi har ikke engang noget at smage det nu, så det er historisk på alle måder. Det er stort at komme her og få det. Det må man sige. Det er sgu og møde bryggeren, det er rigtig stort. Det har vi. Den skal ikke Martin og Ole, der gik 5 sekunder, så stod de sådan her. Og var allerede venner og snakkede tjekkisk med Jenter. Oles dejlige kone, ikke? Og det var fornøjeligt. Det bliver en god aften. Skal vi have noget mere? Yes. Prøv en gang at høre. Hvor lang tid er I henne? Men det første sætter ham i gang, han har masser af ord. Jeg var på vej, jeg ville have tænkt, nu går jeg sgu det. Så jeg var lige så stille. Det var bare et kort interview. Sådan er det. Det er kærlighed. Vi kan snakke længere om tjekkisk øl. Okay, der er første gang. Og Martin kan snakke endnu længere. Nå, jeg kan jo snart lidt.